Lukas, fortæller du det? Ja. Hej, jeg hedder Lukas, og det er Oliver. Han skal skyde bolden op i luften. Vi ved ikke, hvor den lander, men Vi håber, at den lander inde i vores have. ja. Eller Lukas' have, ikke? Jeg er bare på besøg, men det er mit kamera. Ja. Så jeg går i gang Kom nu. så. Så du skal bare filme deroppe. Du ved godt, ikke? Ja. Ej. Oliver. Så skal vi over ind. Oliver, holder du ikke? Ja, jeg holder dit kamera. Ej, det er sgu noget lort, det her. Nå. Ja, det er sgu da virkelig sgu da. Oh shit. Ind i hans have. Det ser sådan, man kravler over hegnet, så ser han op i den her. Det er min hund, Sensei. Det var sgu ikke lige planlagt. Nu håber vi bare ikke, der er nogen. Kom, Lukas. Dum, dum, dum. Jeg håber bare, at jeg holder kameraet på den rigtige side. Ja, det gør jeg. Det kan jeg se på tallene. Det går et minut nu deromkring. Det er sgu ikke meningen, det her. Jeg håber bare, at vi får flere seere på den her video. Nu håber jeg ikke, du skal derind. Nej. Skoene er der, så og cyklen og bilen og det hele. Jeg er nu sikker på, hun er lige oppe i tagrenden. Kan du nå den, Lukas? Lad mig, Lukas. Ja, jeg er lidt højere end dig. Jeg går lige til ham, Lukas. Jeg ruller højt ned. Duk. Okay. Shit, der kommer nogen! Nej, Lukas! Jeg vil altså stoppe videoen nu. Hej.